Ja, dengang den 10. december 1990, der blev jeg enig med mig selv om, at nu ville ikke ryge mere. Det jeg har oplevet mange, synes jeg selv. Men da min farfar han døde, det betød rigtig meget for mig. Og det var da et vendepunkt, at han lige pludselig ikke var i mit liv mere. Jeg vil sige, det første vendepunkt, det var jo, da min far døde, og det så ændrede mig, og vi blev nødt til at flytte, så det ændrede rigtig en stor del af min hverdag. Og bare fik set nye ting, som så kunne have ændret mig. Meget ung, og faktisk var død i en periode. Så frygten for at dø, den forsvandt bare lige pludselig. Inden for min sport, der blev mine ponyer, alle 3 ponyer næsten skadet lige oven i hinanden. Det er et kæmpe vendepunkt, fordi jeg ikke kunne gøre det, jeg allerbedst kan lide.